Hej YouTube, her er Fuglesport tilbage, og hvis I så min forrige video, så havde jeg været ude og købe nogle boosterpakker på tilbud, og som før nævnt vil jeg gerne takke mine nye abonnenter, som virkelig inspirerer mig til at fortsætte med at åbne pakker online. Og ja, som sagt, jeg har lige åbnet 7 Platinum pakker, og fik rimelig gode trækninger med 3 glimmer ud af 7 pakker, så det var over middel, og nu vil jeg så fortsætte med de 9 Platinum Rising Rivals pakker, Platinum Supreme Victors pakker, og for nemhedens skyld, så har jeg pillet pappet af de andre pakker. Jeg beholdt bare lige på den ene her, så I lige kunne se, at det er de samme, vi taler om. Og lad os komme i gang. Vi har Magnemite, Turtwig, Chatot, Drifloon, Seal, Spiritomb C, Hippopotas, Murkrow, Labani Reverse, og det er en, lad os se om vi kan se det her, det kan vi ikke, ualmindelig, og Camerupt G. Lyset er lidt dårligt, så jeg har svært ved at ikke se mærket nede i hjørnet. Men må ikke vi kommer igennem det. Drifloon, Seal, Growlithe, Chimchar, Shinx, Ivysaur, Relicanth, Chatot G, Camerupt G, og det var den sjældne i sidste pakke, så 2 sjældne her i. Og en Swampert glimmer. Så det går ikke helt skidt med glimmerkortene i de her løse pakker. Og vi har Seal, Chatot, Meditite, Paras, Beldon, Battle Tower Stadion, Ninjask, Arcanine, Sandshrew Reverse, bare en almindelig, og en Magmortar Hollow. Glimmer, for at sige det på dansk. Der var vi. Combee, Kricketot, Feebas, Bidoof, Mankey, Cherrim, Murkrow, Labani, Ninjask Reverse, det var en ualmindelig, og en Butterfree FB. Shroomish, Shinx, Drifloon, Piplup, Meowth, Champions Room Stadion, Rhydon, Cyrus's Initiative supporter,
Mudkip Reverse, bare en almindelig. Regigigas FB glimmer. Der er virkelig nogle glimmer i de her pakker. Hvad var det? Nummer 3 ud af 5 pakker. Bare det bliver ved sådan, så er de her pakker givet godt ud. Jeg fik dem til halv pris, så det er allerede en god forretning. Mime Junior, Roselia, Cherubi, Starly, Magnemite, B-Barrel, Staravia, Manectric G, Spinda Reverse, og det er rent faktisk en sjælden, og en Sandslash. Så 2 sjælden i en pakke. Skal lige huske at gøre det foran kameraet. Det er måske lidt mere spændende end hvad der sker bagved. Surskit, Doduo, Pachirisu, Geodude, Kricketot, Murkrow, Staravia, Altaria C, en drage-Pokémon, som jeg godt kan lide. Pikachu Reverse, bare en almindelig, og en Parasect. Anden sidste pakke. Sandshrew, Shinx, Bulbasaur, Combee, Meowth, Ivysaur, Relicanth, Chatot G, Camerupt G, som var sjælden, jeg har fået en reverse af før, og en Marwad. Men 2 sjælden i en pakke igen. Sidste pakke, sidste chance for at få en level X, hvis jeg skal være så heldig. Ellers så vil en glimmer også kunne gøre det. Selvom jeg har fået de 3 glimmer, jeg kan forvente i 9 pakker. Men lad os se. Cherubi, Whismur, Geodude, Bidoof, Shroomish, Pinsir, Raichu. Det ser flot ud, den tegning der. Ivysaur, Carnivine Reverse, en ualmindelig, og en Solrock. Så det var slutningen på denne åbningsvideo. Endnu en gang vil jeg gerne takke alle mine abonnenter for at inspirere mig til at blive ved. Og så synes jeg ellers bare, at I skal følge med senere, for der vil helt sikkert blive nye åbninger i fremtiden. Og tak for nu, og tak fordi I så med.